Klædeskabet bagved mig har en god håndfuld super fede løsninger, som jeg lige vil vise jer. Det her indbygningsklædeskab er designet til at passe ind i et ret dybt indhak, der er 70 cm dybt. Det er inddelt i 3 sektioner med synlige skuffer. Der er fræst greb i, som er nogle bladformede greb, og lågerne og skuffefronten er rundet her for at give et ret blødt udtryk. Alle sektionerne har de her knager. I både den anden og tredje sektion er den øverste hylde her en, der ikke går helt til front. Problemet med de meget dybe hylder der er jo, at tingene bare bliver væk. I stedet for har vi sat de her bogkasser ind for at udnytte pladsen optimalt. De her bogkasser er til at tage af. Man kan lige hægte dem op og tage dem ned, hvis der er brug for det. Bøjlestangen herinde er massiv egetræ. Skufferne er fuld dybde. Der er mulighed for at placere nogle skillevæg hernede i forskellige positioner. Toppanelet heroppe, det sidder bare fast med nogle magneter, så det er lige til at hægte af. Og heroppe, der kan man så have eksempelvis en bordplade til spisebordet. Klædeskabet er lavet i den her orange valkromat, som er behandlet med en voksolie, der gør, at det er super let at rengøre. Klædeskabet er bygget inde på vores værksted i København. Tag kontakt til os, hvis I vil have designet og bygget et klædeskab hjem til jer selv.